Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller jeg lidt Rivals med Daniel, og vi kommer til at spille lidt 2v2 sammen. Ja, og det er bare det vi kommer til at lave. Brother, what? Vi cook. Ja, Brother, what is this? Jeg Brother, tager I'm cooked. shotgun. Der. Det skulle ikke sygt crazy, at en sniper den koster 75 skis. Det koster en sniper 75 skis. What the Jeg er allerede med listet. Jeg har 1 HP eller noget. De er allerede bag os. Han er hacker. Det er en hacker. What? Han er Det er en hacker, men han kan ikke finde ud af at ramme. Ramme ham lidt. Pas på, han kan one. Død. Ja, No, det er en hacker herinde. vi har lige mødt en hacker, guys. Vi er... Nah. Det er faktisk Men jeg synes stadigvæk røv. Du ramte min monotov! Fuck. Han er allerede bag os. Ja, hvordan hacker man søge så meget? Bro flyver bare rundt. Bro! Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg? Han hedder Gaish 109. Report ham lige. Vi sendte ham det. Eller ikke Roblox. Ja. Han hacker en skrald. Det er faktisk en crazy combo. Han kommer bag os. Ja, han er allerede... Lad mig gætte hen. Brother. Han er død. Skrald. Ej. Ja. Hvis vi rent faktisk vinder, ikke også? Okay. What? Hvordan skal jeg skyde ham, når han er helt deroppe? Bro. Han er købt. Okay. Jeg er klar igen. De er faktisk crazy skrald. Ja. Pas på. Bro, det var for sent. Ham der er Okay. Okay. What? Nej! Han døde også. Ja, Men vi fik et point hver. Gjorde vi det? Ja, vi havde ikke 2 før. What? Jeg kunne ikke engang se ham! Ja, okay, nu stopper jeg med at gå derop. Bruh. Hvad skal man altid gøre? Bro! Jeg skal ikke blive bedre. Hvad skal man gøre? Ja, med en anden telefon. Så vi går ikke opad der, vi går ikke. Der går vi ikke opad. Nå, man kan marke, det er faktisk crazy. Fuck, vi er med skrald. Nice. Han er over den anden side. Hvad fuck laver han? Død. Det var faktisk crazy. Jeg går bare rundt. Jeg ved ikke, hvad fuck han lavede. Ja. Men pas på, når du rocket launcher. En rocket launcher? Oh, hell no. Ej, hvad skal jeg gøre? Han så spærmer mig til. Den der, lige meget om den rammer væg, skyder du bag væg.
Shit. Hell no. Du kukker. Hvis bare der var flere skud i, så ville jeg elske det. Hvis der var sådan 50 skud i, så tror jeg, Hvad drop? Og en ram 128. han er død. Hvordan fanden er de kommet i level 100? Jeg er level 8 eller 79. Level 99 er ikke skræmmende, det er bare når de kommer i 60 cifre. Lige snart de er level 100, så er det skræmmende. Den ene er En ramte relativt hårdt. Er du død? Fuck. Jamen, ham... Jeg fik en af dem. Han der blev beamed. Pas på, når han tager til tarmen frem, så om du rammer ham, så rammer han tilbage på dig. Shit. Lige meget hvad, så rammer Så jeg skal bare lade være med at skyde. Når han er fremme, eller når du ser det der lys, så skal du skyde på. Så mister du med. M50. Pas på at gå ind i den monitor. Død. Jeg blev død. Jeg blev ramt af flere gange. Eller dræbt af flere gange. Nice. Så vandt vi. Ja. What the f... Okay, jeg er allerede low. RPG, en af dem har RPG. What? Ja, hold dig væk fra hende med RPG. Pas på. Ja, den anden er også low. Jeg dræbte en. Kom her. Ikke angreb, ikke angreb. Ja, vi går på sej. Fordi hun havde RPG, så vi kunne ville bare stå på long range, og så bare... En af mig sniper, pas på. Tror jeg er ikke sikker. Ikke stole på, hvad jeg siger. En død. Ja, den anden er Og så skal jeg ikke riste. Jeg var lige på. What? Nej, jeg dør. Jeg glæder mig fandme ikke til at skrive. Flems. Nice. Ej, jeg døde. Shit, det går det en, du har. Nice. Ja. Jeg rammer også lidt. Gå efter hende med sniperen, eller ham med sniperen. Øj, det er lidt for sent. Jeg føler også, at du har spillet fordi du har spillet Counter-Strike, Ja. En død. Jeg ramte hende rimelig hårdt. Okay, ja, hun er low, hun er sådan på orange liv.
Nice.